Har du nogle gange problemer med at finde den rigtige længde på de længere pots? Så prøv en gang at se med her. Hej, velkommen til. Mit navn er Nikolaj. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi. Og i dag er vi Frederikssund Golfklub. Og vi skal snakke lidt om, hvad vi kan gøre for at blive bedre til at finde den rigtige længde på vores pots. Og specielt på de lange pots. En ting jeg ofte ser, det er spillere, der står og har et eller andet pot, det kan være hvilken som helst længde. Men deres prøvesving, de står, og de er helt vilde. Det kan være en, der står og laver et prøvesving, der ser så voldsomt herud, måske til et 2-3 meter pot. Og der slår det mig, hvordan det kan være, at de står og laver et prøvesving, der svarer til et 20-30 meter pot, når de skal lave et 3-4 meter pot. Så giver det lige pludselig ikke så meget mening at lave et prøvesving. Så derfor så skal vi sørge for, at vores prøvesving passer med det pot, vi skal hen og lave lige om lidt. Og en god måde at sikre sig på, at man får den rigtige fornemmelse i prøvesvingen, det kan være, at når man tager sin prøvesving ved de længere pots, at man så faktisk kigger hen på hullet, mens man tager prøvesvingene. Og virkelig prøver at fornemme, hvor meget fart skal den have, hvis jeg skal hen til det hul, som jeg står og kigger på. Så vil prøvesvinget, det vil passe sammen med det pot, vi skal hen og lave lige om lidt. Og så tror man opnår en meget bedre fornemmelse af, hvor meget fart den egentlig skal have. Så næste gang I er ude og spille, så prøv en gang at tage et par prøvesving på de længere pots, hvor I kigger på hullet. Og se om det giver en bedre fornemmelse af, hvor meget fart I skal give den. Held og lykke med det.